en full liner har New Holland også stor power i deres program. Her har vi vores to modeller. En med fjedertand og en med stivtand. Fjedertand, kraftig fjeder, jorden er lang tid inde i havn, så det bliver rigtig godt på arbejde. Bagefter har vi en interlaken-sektion, som udjævner de jordvold, som tanderne har lavet. Stivtanden, som fører jorden rigtig meget op og fremad, hvorefter det bliver bearbejdet endnu en gang. Du har en rigtig god blanding af ståbræster og jord i den her maskine. Også her har vi en tallerkensektion til udjævning. Du kan også få en level tand, som udjævner, men ikke blander, som en tallerken gør. Efter udjævner, der har vi en valse. Du kan få en stavbakkervalse, eller som på den her, en fibropakvalse. Udover det har vi også en maxpakvalse, som presser jorden rigtig godt sammen. Begge modeller kan du få som lifterpant, eller som bukseret. Du kan få en ståphav fra 3 meters arbejdsbredde op til 7 meters arbejdsbredde. Snak med din forhandler til at rådgive dig om den rette maskine til dig.